Hej Christian. Jeg har valgt, at jeg gerne vil bevise diskriminansformlen. Og jeg vil lige starte med at skrive sætningen her på, og derefter vil jeg så vise beviset på det her papir. Men diskriminanten kan vi udlede ved en andengradsligning ved følgende: ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Det er en andengradsligning. Og det defineres som b og 4 minus 4ac. Således defineres d. Og der gælder så, når d er mindre end 0, så er der 0 løsninger. Og når d er lige med 0, så er der 1 løsning. Og når d er større end 0, så er der 2 løsninger. Så det her gælder ved d. Man kan finde de her løsninger ved de her formler. x1, som er lige med minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Der kan vi finde en løsning. Hvis der er 2 løsninger, så kan vi også bruge x2 er lige med minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Således. De her to er dem, jeg gerne vil bevise for. Det går vi videre til. Jeg starter med at skrive ligningen op igen. Så ax i anden plus bx plus c altså er lige med 0. Vi ganger så igennem med 4a, så 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac er lige med 0. Vi sætter så følgende i ligningen, altså d er lige med b i anden minus 4ac. Det her putter vi på begge sider, så 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac plus, sætter vi det på, plus 4ac. Røvl, det jeg siger lige nu. Det er plus b i anden minus 4ac, altså lige med d. Det var det, jeg skrev, ikke det andet. Man kan så reducere det her, fordi at 4ac går altså ud med hinanden. Så det bliver 4a i anden x i anden plus 4abx plus b i anden, altså lige med d. Lige med d. Man kan så til sidst omskrive det til potens t af 2ax plus b, altså lige med, og der opløses i anden. Og den her kalder vi for snabelag. Vi betragter så, at det udtryk 2ax plus b lige med anden, altså er lige med 4a i anden x i anden plus b i anden plus 2 gange 2abx
ax, undskyld. 2ax gange b. Altså det er det samme. Altså det giver hinanden. Det er så, man kan jo sige det så, det er lige med 4a i anden x anden plus b i anden plus 4a b x. Vi betragter så det udtryk igen, altså 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac, altså er lige med diskriminanten. Så vi kan gøre således, at 2ax plus b i anden er lige med d. Og så kan vi sige, ophæve den her ved at sige 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden af d. Og så rykker vi b om på den anden side, så 2ax er lige med b minus b plus minus igen diskriminanten. Kvadratroden af diskriminanten. Så det bliver så til sidst x, kan man se dernede, x er lige med minus b plus minus kvadratroden diskriminanten divideret med 2a, fordi vi isolerer x. Så har vi følgende udtryk, følgende bevis for det, så vi er færdige. Så bare lige for at få det på det rene. Så de beregninger, vi lige har lavet, de er så lige med x1 minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a, fordi vi isolerede x, så vi kan sige 2a, og x2 er lige med minus b minus kvadratroden af d. Diskriminanten dividerer igen med 2a. Yes.